when a boy when he should come inside and my playpen cause he looks like Oh yeah! Go! Ano kaya? Bring the action! Woo! Sky ko na tense! Ano? shine bright like a diamond. Johnny lille rastermand spiller når han hører sin yndlingssang. Læser gastet om en bungee jump. Han er glad for den længe når han springer rundt. Han får det bedste ud af livet, mand. And scream and shout and then Bilen suser, når jeg cruiser. Ind igennem byen som en fjer, når jeg flyver. Alle bare... Bettina! Ja, hun tog min saxofon, men ikke min kazoo. Pænder! Hun tog min saxofon. Skider på om det er panser eller ugeblad. Bettina! Beautiful sea, yeah. Så giv mig her, så gør jeg det. They watching us. Everybody in the club. All eyes on us. Smil op til solen, og du smiler til dig. Livet gør dig høj, så træk godt imod det. Gå hjem og pull op, hvis du ikke forstår. Jeg giver mig et smil, når du møder mig. Filmer Maria? I think so. Ja. Hvad er det? Hey fuck! Jeg kan ikke sige det, når jeg er video. Videre på just when a boy when. Hvad skal jeg skrive til den? bare gå lige ud og lige på bord til at kede dig, så vi har Ja, hun tog min saxofon, men ikke min kazoo. Hun tog min saxofon, hun tog min saxofon. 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 Du må godt lade. Så spiller jeg kæreste af. Der. Bettina, du fyldte mit... Ja. Drenge,